det godt. Og det er os. Det var os. Det er os. Det ligner jo skilte vores hus over i højre side, eller vores hus. Lejligheden lige perfekt. Kom til det. Her ser jeg helt ude på inden her. Store, høje huse. Den tine, den næste. Ind til to hus der med marina. Så længere over. Så har vi så vores hus, eneste højhus omkring Bonsuri. Det er red area i dag, så vi sidder en maksimum bygge. Jeg tror, det er 6 etager. Så kan man se lige bag ved døje nu. Ind til Bonsuri, til Rødhusbåden. Længere over til vatten, templet. Over til stjerne. Hvor er vi henne, skat? Vi er... Ja, hvad kalder man sådan en? Det er militær faktisk, det er militærområde. Ja, det er militærområde. Ja. Og vi skal have mask på, når vi går udenfor. Men når vi sidder nede, så må vi gerne tage det af. Så prøv at sætte lidt ned. Ja? Prøv at sætte ned. Så tager det af, prøv at sætte ned, ja. Så nu, jeg sidder nede, så må jeg gerne tage det af. Det her er faktisk for enden af det der buk, Bangsarebuk. Mm-hmm. Og de bjerg derovre er der, hvor vi ser solnedgang. Det er ude for inden. Det er Pattaya. Det vi kan se, det er Yomtian. Og så tættere på, der er sådan et højt bygning, det er så vores kondominium. Fordi de tænker. Ja. Det er flot udsigt herfra. Frælig, frisk luft. Hvad har du over baby så? Til højre for vores hus. Vi er selv ved Bangsarees strand. Og det havn. Er der plads?
så er det kaffe og te-tid. En americano frappé og en iced tea. Thai iced tea. Fantastisk udsigt. Ja, det giver kun 120 watt. 60 watt per stykke. Så 12 kroner for en stor kaffe. Det er til at leve med. Og når man så tænker på, hvad udsigten så har, når man sidder og drikker den, det er ikke okay. Det er faktisk helt okay. Man kan lige skimme palmebladene op, bare lige for, hvis der er nogen af de med det der. Kokos. Her ligger vores fine hjem. Kondominium. Det vil bare ikke vinde igen. Jeg spiller ikke hvem fra Jumtien. Det kan jeg. Det er de der uhyre, vi så over den tid af. Kystsikring. Og tilbage til hovedpersonen. Dejlig istid. Halløj. Er det en aløj? Er det en aløj? Ja, det er det. Min er mig aløj, er det en aløj?